Peter, der er sket en masse nyheder inden for kampe i år til campingvogn. Ja, det er det. Jamen, vi er så heldige, at de udvikler stadigvæk kampe og har ikke tænkt sig at stoppe. Og her til 2019-sæsonen, der får vi jo nogle nye modeller ind. Til campingvognen, der får vi en ny serie, der hedder Klop, som er 2,75 dybden. Det er sådan et ny dybde, vi ikke er vant til at se. Og den har så det specielle, den Klop, det er, at den har udhæng. Og det der med udhæng med luft, og stadigvæk også et punktsystem, så der er ikke noget med, man skal pumpe luft i flere steder. Et sted, så står hele teltet helt op. Får os i fire størrelser, 330, 390, 390 plus, den er vores faste udbygning på, og sådan en 4,5 meter. Så der er noget til alle campingvogne. Og du kan selvfølgelig sætte alle vores annexe på, og alt vores specielle tilbud, tæppe og trykstikker, termoloft og alle ting. Og igen, ligesom sidste år, så har den fuld udnyttelse af pladsen inde i forteltet. Ja, så altså, da vi sidste år kom til campingvognen med vores dualpitstag, altså det der knækker sådan i to sektioner, og der får fuld højde ud i fronten, altså man siger 1,83 i front, det gør jo, at man ikke mærker. Man skal jo meget høj i hvert fald, før man skal plukke sig. Så det er rigtig god højde. Og der har jo også tænkt noget på noget mere med hensyn til udluftning i forteltet. Jamen, altså det er jo vigtigt i sådan et polyestertelt, at man har godt udluftning. Og her har man mulighed for at lave to ekstra udluftning i front, og du har en i hver side, som altid er standard. Alle sider kan tages helt af. Der er myggenet i højre side, så man har mulighed for igen at lave den der udluftning, som er nødvendig for, at man får godt inderklima i sådan en type telt. Men nu er det jo ikke den eneste nyhed, der er til campingvogn i år. Der er faktisk kommet en ret stor nyhed her også. Ja, vi er kommet med en ny Grante serie, kan man næsten kalde i all season materiale. Vi startede sidste år med en ny model, der hedder Grante, 93x3 meter i dybden, fantastisk populær størrelse. Og lige den model har faktisk fået en lillebror, 330 også, i normal polyester, så i pro-udgaven. Så nu har man en 330 og en 93. Så har vi udvidet serien med en all season. All season betyder, det er jo materiale, der er beregnet til helårscamping, altså fra påske til efterårsferien, i et materiale, som er åndbar, som er lysægtig, altså UV-bestandig, som man kan sige, der er beregnet til at stå op. Og der har vi så lavet igen i to modeller, 330 og en 390. Men det, der er rigtig smart ved den her, det er som, ikke som størrelsen, det er også fine størrelser, men vi har sat sådan et stykke udvidet stof med en lynlås på, og så kan man købe en extension, som vi kalder det. En udbygning, du kan både købe en til højre side og en til venstre side. Og de er 2 meter hver i dybde, eller i bredde. Så en 390 kan du komme op på næsten 8 meter i længde, hvis vi kan regne rigtigt, og en 33-37. Så du kan udvide dit telt. Altså, man ved jo, hvis man ligger fast, så vil man gerne have mange ting med. Så kan du lave køkken i en indside, eller udestue, eller indgangsparti. Og så hvis du så vil køre om sommeren, så piller du teltet ned, og så tager du måske kun det middagstelt med. Ja, fordi man køber midtersektionen, og så køber man det andet til. Ja, du køber teltet, kan man sige, som det er. Og du kan se, hvis vi går herover, så kan vi jo se herover, at det generer jo ikke, man har den her flap til at hænge, hvor der ikke er noget på. Den hænger bare, hvis ikke vi bruger den og beskytter med sådan en form for elastik, så den går ind og lukker af. Og det er ikke noget med det syre, så det er helt tæt. Så man kan sagtens bruge teltet uden exchange, men ideen er jo, at man har brug for mere plads, så kan man købe en. Hvis man siger en, det er nok, eller to. Man kan også købe en normal annex, hvis man synes, det er smartere, men man kan også købe indertelt til exchange, så kombinationsmuligheden er uendelig. Og de kan ses ude hos forhandlerne på nuværende tidspunkt? Ja, altså de starter jo stille og roligt her. Der vil være nogle enkelte nyheder, vi kan vise allerede til vores åbent husarrangement i sidste oktober ved forhandleren, og så kommer de i løbet her oktober-november, så i hvert fald helt sikkert til 1. januar, så er alle nyhederne fremme, men de dumper ind stille og roligt kommer i sted sommer.